Jamen, vi er i et vadehavs. En vadehavskøkkenhave, hvor der er jo ikke gror tang, men det er nemt at hente. Og så gror der alle de ting, man ellers skal have i en køkkenhave. Jeg har så valgt at så en hel masse gamle sorter, og så en masse nyt som pak choy og andre ting, som kommer i wokretter og sådan noget, som er mere til det mere moderne køkken. Kohlrabi, som er mere til det gamle køkken, og bladbede og sølvbede og sådan noget, som man også kender fra gamle dage, som er fuld af vitaminer, og som ville være smadret godt, hvis vi kunne genopdage det danske køkken igen. Og det er jo det, der er på vej. Det er det nordiske køkken, og det, der kan gro og vokse, og man finder en masse af de gode gamle råvarer frem igen. Og så har jeg også noget, vi kan hente herude. Det er kvæller. Det er sådan en salturt, som bliver overskyllet med saltvand 2 gange i døgnet, og derfor er den simpelthen så fyldt med salt ud over de andre mineraler og gode ting, som der også er i tang. Og tang, det er jo ved at vende frem. Der findes jo ligefrem forskere, der forsker i, hvor sund tang er for vores hjerne. Og hele hjernefunktionen på grund af både fedtstoffer og forskellige. Men det er, nu vil jeg lige fortabe mig i kemi igen, og det er faktisk netop ikke det, der er formålet med det her sted, for efterhånden er mad jo blevet noget kemi, vi spiser det, fordi det er sundt for det og noget andet, fordi det er sundt for noget andet. Mit formål her, det er simpelthen, at vi skal spise det, fordi det smager godt. Og så skal vi finde noget mad, som smager godt, og som virkelig smager af mad, og som er rigtige råvarer, som ikke er forarbejdet og omdannet. Og det er så lidt igen kemi, at kroppen kan bedre spise noget, som har den oprindelige kemi. Det er det, vi er bygget til. Udviklingen er gået enormt hurtigt, men vores krop forstår stadigvæk allerbedst de rigtige råvarer. Det er dem, den kan omsætte til de ting, kroppen skal bruge. Men det skal smage godt, det er derfor, vi skal spise det. Og det kan man næsten heller ikke undgå med det antal af krydderurter, jeg har i køkkenhaven. Og det er ud over bare en almindelig persille og dild. Jeg har, og så prøver jeg også hele tiden at have en lang sæson med alting. For eksempel har jeg sået ærter, så nu kan jeg høste ærter her ind i oktober måned. Og bønner, der er jo mange ting, som vi bare spiser om sommeren. De fleste, der har køkkenhave, de har det, som de lige kan bruge om sommeren. Men bønner, det er simpelthen noget af det allerbedste, og man kan have masser af bønner, som kan gemmes hele vinteren. Og det kan også være meget dekorative bønner. Jeg har nogle yin og yang bønner her. Og det er nu så vist de senest såede, jeg har her, så jeg kan bare gå herover og tage nogle af dem, jeg har sået tidligere. Jeg har sået sådan lidt hen ad vejen, sådan så man hele tiden kan høste noget frisk. Nu er det her jo ikke bare din køkkenhave. Hvad er det for et projekt, vi står midt i? Det er ikke bare min køkkenhave, det er et projekt, som kan komme til at samle alle vadehavsproducenterne, hvis det er sådan, at de har lyst til at lave arrangementer, så er det jo en kanon arena, fordi at jeg har et udekøkken, og man kan lave mad her. Og på den måde, så kunne man lave nogle gode høstarrangementer og nogle forårsfestivaler, hvor man kunne komme og smage på alle de gode vadehavsprodukter, vi har her i området. Og det er jo det der med, at folk de kommer ud og får en oplevelse, samtidig med, at de får lyst til at komme igen, eller købe vadehavsprodukter i det hele taget. Så det er jo også det, det er. Og det er jo også et landbrug. Vi har jo 20 hektar, vi har vadehavsstude, og derfor kan man også se, der er roer heromme bagved. Det er studenes foder til vinter. Så det er ikke bare en køkkenhave, det er en del af et større koncept, hvor der er mange mulige samarbejdspartnere i det. Og der er jo også, i Danmark regner vi jo også med at komme til at se lige så meget convenience food, som man ser for eksempel i England. Så kunne det her være et sted til udvikling af nye opskrifter og nye sammensætninger, fordi her kan kokkene gå ud og prøve det hele af med det samme og lave om på ingredienserne, fordi de bare kan gå op og hente noget nyt. Så det er et sted, hvor der er mulighed for masser af udvikling til den vej, verden den bærer hen. Fordi det er ikke min mening, at alle mennesker skal have en køkkenhave og lære, hvordan man gør det, og så lave mad fra jord til bord derhjemme hver dag, fordi så skulle vi jo have fri fra arbejde til middag. Det er jo ikke realistisk at tro. Det er ikke den vej, vores samfund bærer. Det er ikke det, vi har lyst til som mennesker. Vi har lyst til at bruge vores viden og effektivisere os. Det har vi gjort lige siden, at man opfandt hjulet, havde han her sagt. Så det er jo bare en del af udviklingen og en måde at gøre det på. Hvis man satte alle de ressourcer, som er blevet sat af
på at få for eksempel McDonald's frem eller andre madkæder, som egentlig ikke serverer mad, men bare serverer nogle molekyler og noget andet, de har sat sammen med noget smag på. Hvis vi brugte den viden til at få det rigtig gode mad frem og få det sammensat, sådan, så det blev nemt for forbrugeren, så ville vi nå rigtig langt for vores sundhed. Og det, folkesundhed, det er også noget, der interesserer mig rigtig meget. Fordi jeg synes, i forhold til kosten er det rigtig ærgerligt, at vi bevæger så meget i den retning, at det er det hvide i skiveskåret toastbrød, der bliver solgt mest af, frem for det gode brød. Og i Danmark har vi masser af gode råvarer, vi kan lave rigtig god mad af. Det er simpelthen bare et spørgsmål om, at vi investerer i at få det omformet, så det passer til danskernes travle hverdag, fordi så er jeg helt sikker på, at de også vil vælge det. Jamen, jeg har altid vidst, at jeg gerne vil lave et eller andet med kost og formidle det på en eller anden måde. Jeg har en grunduddannelse som fysioterapeut, som jeg også er rigtig glad for, og jeg holder også rigtig meget bevægelse. Køkkenhave, det giver også rigtig meget bevægelse. Så der er jo andre måder at bevæge sig på, end bare ved almindeligt gymnastik og andre fitnessformer. Det glemmer vi jo også lidt i vores hverdag, hvordan man sagtens kan få bevægelse ind på andre måder. Men det har jeg jo så arbejdet med i mange år, så har jeg taget en diplomuddannelse i ernæring. Og så synes jeg ikke, jeg havde lyst til at sidde og snakke om teori. Jeg havde lyst til, at folk de skulle ud og opleve noget omkring kost. Så jeg tænkte jo meget på, hvordan jeg skulle gøre. Vi har en købmand heroppe i Brønds, jeg drømte om i nogle år, at jeg måske godt kunne tænke mig at overtage og så lave noget ordentligt mad, folk de kunne komme og hente. Men der synes jeg, at jeg manglede lidt formidlingen i det. Og så, da vi overtog det her landbrug, så var muligheden der jo for, at man kunne lave en køkkenhave. Fordi det er jo egentlig det. Jeg tænkte, hvad er det, der gør mig selv glad? Det er at hente noget i min køkkenhave, gå ind i mit køkken og lave mad. Det er egentlig det, jeg har lyst til at formidle ud til andre mennesker. Det er det, jeg har lyst til at gøre til mit levebrød. Og så var der jo muligheden for at gøre det her, og så har vi jo vores kommende nationalpark herude. Vi har sort sol herovre, og så synes vi, at ved at kombinere alle de ting sammen med hinanden, så troede vi på, at det kunne vi godt komme til at gøre til vores levebrød. Jamen, folk de kommer, så står de jo først og kigger lidt ind i køkkenhaven og tænker, hold da op. Og så var det jo ikke lang tid inden, at jeg får fortalt noget om, hvad det er for nogle ting, de skal ind og finde. Og så får de en sal med de ting, som de skal finde, og nogenlunde grundopskrift på, hvordan de skal forarbejde de råvarer. Og så, som man kan se dernede, så er der en hel masse glade mennesker i gang med i små grupper at lave mad. Og de får en masse erfaring fra hinanden, og jeg holder rigtig meget af at gå og lytte til det, de fortæller. Der er altid nogen, der kender en tante, eller selv har prøvet, eller har nogle gode idéer. Så hver gang der er et arrangement, så fortæller jeg det, jeg ved. Og så får jeg mindst lige så meget at vide igen, som jeg så kan arbejde videre med. Og det giver samvær, og det giver nærvær, og det er jo også noget af det, mennesker de rigtig gerne vil ud og have i dag. Det giver nærvær sammen med familien, det giver nærvær sammen med venner, og så får man alle oplevelserne samtidig. Man dufter til tingene, man ser tingene, man mærker dem, og så smager man dem. Og samtidig med, at man er herude i det her naturskønne område. I dag har vi valgt, at det skal være kylling og pizzaer. Og rodfrugt, så deler jeg det sådan lidt ind i rød og de grønne og de søde. Og så får de hver nogle opgaver, og i dag skal vi så lave nogle sødam kyllinger, som er en økologisk kylling, som også går ud i marsken. Og har et rigtig godt liv, inden den bliver slagtet. Så skal vi have nogle kartofler med tang til. Og så skal vi have nogle rødbeder. Der har jeg jo alle slags rødbeder. Røde og gule og hvide og strivede rødbeder. Og det samme med gulerødder skal de have. Som de så går ned, skærer i stykker og snitter. Og så kommer alt det der med at krydre det. Og det er jo der, at det mest spændende det sker. Det er, at når man har fået gjort sine grøntsager ren, at man så skal til at krydre dem. Og få dem til at smage af noget. Og så springer idéerne frem og tilbage hen over bordet. Og man får smagt på tingene. Og så kan man jo gå og dufte, og man kan se, hvad hinanden laver, og det er jo også noget af det, der er hyggeligt. Og børnene, de spiser alt, hvad der bliver lavet hernede. Jeg har aldrig oplevet nogle børn, der ikke kunne lide noget af det, der bliver lavet hernede. Så finder vi jo også heroppe, har vi fundet hyben herude. Så finder vi også nogle af de ting, der er i naturen. Og så gælder det jo om at se, om man kan time det lidt, så det hele det bliver færdigt nogenlunde samtidig. Herinde i teltet har vi valgt, at kyllingerne de skal steges. Er det varmt inde ved jer? Hva? I kan godt holde varmen. Ja. Det kunne. Ja.
Det er en sauna, ja. På den måde så blev tipien til en sauna. Så har vi sådan nogle regler om, at vi vasker det hele herhen først, så det er fri for jord, inden man kommer hen. Og så har vi forskellige farver skærebrætter, sådan, så man lige holder lidt øje med hygiejne. Jeg var lige oppe i køkkenhaven. Så har vi en lille sø, som gør, at jeg kan vande i køkkenhaven, fordi det bliver meget tørt i perioder af, det er noget sandet jord, vi har, men det er også rigtig god jord. Men så har vi jo det allerbedste næsten, synes jeg. Det er stenovnen, som vi fyrer rigtig godt op inde i, og der bliver bagt rigtig mange pizzaer derinde. Og det er selvfølgelig med groft mel, og det håber jeg jo altid på, at det giver børn blod på tanden til at... Hvis de skal lave pizza derhjemme, at der også kommer lidt groft i pizzadejen, sådan, så man lige så stille kommer væk fra alt det hvide brød. Så skal man krydre det, pizzaerne, og det er jo med alle de der vintersar og alle de der ting, som man ellers måske ikke kender så godt. Man kender som regel oregano. Det er jo en rigtig klassisk pizzakrydderi. Men så finder vi også alle de andre ting deroppe også. Det kan også være børn, der har lyst til at putte morgenfrueblade på, alt muligt andet. Sådan så de tør at gøre nogle ting med maden. Sådan så det, når de møder andre ting, at de bare tør at eksperimentere med det. Det synes jeg er noget af det, jeg rigtig gerne vil give folk med, det er, at de bare skal eksperimentere med maden. Altså man skal ikke være så bange for, at man behøver sådan en opskrift for at lave mad. Man kan godt bare smage på det og se, det tror jeg smager godt sammen. Så blande det sammen, og så se, hvad de andre siger. Altså drømmen på sigt, det er jo, at... Der kommer mennesker herud og får smag for at spise og lave god mad. Og rigtig meget at få vadehavsprodukterne sat i fokus, sådan så vi kan få vores gode kvalitetsprodukter herude fra området solgt. Og så er det jo både familier og børn, at de kan komme ud og få en hyggelig dag sammen, få en god oplevelse sammen. Og så håber jeg jo rigtig meget, at man kan være med til at udvikle noget god, sund kost, som folk så kan købe hjemme i supermarkedet derhjemme. Sådan så man kommer hele vejen rundt. Folk kommer ud og oplever den ægte vare, men samtidig så kan de også få produktet, når de kommer hjem. Så på lang sigt er det helt klart også målet, at folk de skal kunne købe noget, når de kommer hjem, som er udarbejdet herfra.